Og action. Og velkommen. Velkommen til Mokko TV. God onsdag 1. juli. Den er et par minutter i 10, og det er simpelthen blevet 1. juli. Jeg har været op vågne times tid op og været på min netbank, så alle mine regninger er betalt. Der var så ikke penge tilbage til min Netflix. Alle mine regninger er betalt, det er rigtig godt. Min husleje, alle mine afdrag, lån og alt det, jeg skal betale. Så jeg har så bare regnet forkert. Der var så ikke 79 kroner tilbage plus 50 kroner, jeg havde overført. Der skulle være 129 kroner, men der står altså kun under 40 kroner eller sådan noget. På det, der er under 20 kroner på hver konto. Jeg ved ikke, hvad jeg regner forkert, men der er i hvert fald ikke penge til min Netflix, og jeg var lige inde på min Netflix-konto, og der er min kreditkort udløbet, det så jeg ikke. Og så vil jeg ændre til et nyt Mastercard, det kunne jeg ikke få lov til. Jeg ved ikke, hvad der er galt nu, jeg gider ikke at rode mere med det lige, jeg skal lige lave den her video her, så skal jeg have cola. Nej, jeg kan ikke betale min Netflix om på dage, og jo, det kunne jeg godt, hvis jeg kunne få lov til at skifte min betaling til mit Mastercard. Jeg vil ikke tage mit Mastercard nu. Der er ikke nogen penge på mit Mastercard. Så jeg ved ikke, om det er... Jo, der er faktisk lidt penge. Passer ikke, hvad jeg siger. Der er måske over 100 kroner på mit Mastercard nu. Jeg overførte jo 400 kroner til mit kasse, det står stadig. Men ved du hvad, jeg er lige vågen, jeg overgår ikke at rode med alt det der, finde ud af, hvad galt, så det kan være, så min Netflix lukker om på dage, det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg vil lige kigge på det lidt senere, jeg er lige vågen nu, jeg gider ikke mere problemer. Jeg kunne heller ikke logge ind på min Netflix, fordi jeg havde ændret min e-mail og alt muligt andet, så jeg er blevet logget ind på min Netflix igen, og den er åben nu på dage. Jeg tror, det er så lang tid siden, jeg har været på HBO. Jeg tror, jeg kan få 30 dage gratis på HBO. Og jeg tror faktisk, det er så lang tid siden, jeg logger på. Jeg kan vist ikke logge på med min gamle HBO-konto. Så det vil jeg lige prøve. Ellers så vil jeg lave en ny HBO-konto. Så kan jeg få 30 dage der, så kan jeg se HBO hele juli. Hvis jeg ikke kan det, jamen, så må jeg bare kigge på Danmarks Radio og hvad jeg nu kan. Og spille computerspil. Og se nogle af mine egne YouTube-videoer, jeg ikke har set. Der er mange, jeg aldrig har set, så yes, skål. Ej, jeg har set mine fleste videoer som det her, har jeg set. Men alle de der, for eksempel det, jeg optaget i går, kigger på billige brugte biler, har jeg ikke kigget på. Så er der også med mange andre mine game-videoer, jeg ikke har tid til at kigge. Fordi der sidder det der farming simulator, jeg sidder og optaget 8 timer. Så begynder jeg at bruge 8 timer bagefter der. Yes, jeg har computerspil, jeg har det der med mange forskellige computerspil. Og jeg har også den der XSplit Gamecast. Jeg kan godt sidde og optage på det. Yes, men det er jo ikke det vigtigste med Netflix, det er bare lidt ekstra, så ærgerligt selvfølgelig, at jeg ville rigtig have tænkt mig, at jeg skulle se Netflix hele juli, men det skal jeg så åbenbart ikke, hvis på en eller anden måde, de ikke vil godkende mit kreditkort. Det er også lige meget, så det vigtigste er, at jeg har betalt min husleje, min lån og sådan noget ting. Yes, men nu har jeg et nyt problem, nu skal jeg igennem hele juli måned her, frem til august. Kommer nok nu lidt YouTube-penge den 25. juli. Her på fredag, så vil jeg logge på der, hvor jeg har min kassekredit, så vil jeg se, hvor mange penge der er til rådighed, om der er 1.100, hvor mange penge der nu er. Jeg har jo to forskellige kassekredit. Så vil jeg bruge, hvad der er til rådighed på den ene kassekredit, vil jeg bruge alle pengene der til at købe mad online. Der vil jeg også købe noget chips, cola med og lakrids og bolts og sådan ting. Men det kommer ind på, hvor mange penge der er til rådighed, så der er ikke så mange penge. Der er måske 60-70 kroner i chips, de chips måske tager væk.
jeg kan tage nogle af de der bøjser væk eller andet, og så der jeg får en 100 kr. Sædel, jeg kan tage væk, det er over 100 kroner. Og så kan jeg bare købe 2-3 store poser blue jeans og kris, men det ser jeg på fredag, men jeg har betalt nu. Vi har faktisk set Netflix nu kl. 10, jeg gider ikke noget i dag. I dag onsdag, torsdag vil jeg bare kloge Netflix. Når jeg våger lidt, kan det være, at jeg laver mere af det der. Kigger på billige brugte biler, det så var, så bliver så dieselbiler, jeg skal kigge på. Det var benzinbiler i går, men det skal jeg lige tænke og lige våge lidt. Yes, kan I have en god dag også? Yes, godt.